Det der nummer, We Are The Champions, det er et fedt nummer, også fordi, at den handler meget om kampen for at opnå succesen. Ikke? Yeah. Han har nogle meget dramatiske fraser. Yeah. Har du følt, at du har skulle kæmpe for at få lov til at være med på comedy-scenen? Ja, det har jeg. Altså, jeg har ikke følt det så meget, efter jeg flyttede til København. Nej. Men da jeg startede i Aalborg, var det, altså... Jeg skulle lige kæmpe med drengene deroppe, som synes, det var lidt irriterende, at der kom hende der ind for højre og var sjov. Altså, jeg kunne godt mærke, at der var sådan en... Skulle lige være katten nye pige i skolegården. Nu hiver vi hende i flætningerne og ser, hvad hun kan, ikke? Irriterende. Og det var sådan på et tidspunkt, hvor det måske tangerede lidt til mobning. Altså, hvor det var sådan en... Og jeg er jo... Jeg er blevet mobbet i folkeskolen det meste af mit liv, så er jeg sådan lidt, I er ikke min første mobber, og I bliver ikke det sidste. Det her er vand for mig. Ja. Men på et tidspunkt var det også bare sådan lidt, nu må I godt finde på noget andet end fat jokes. Kom nu, I er bedre end det. Det gør ikke ondt på mig, men come on. Vi er alle sammen komikere, I kan lave noget sjovere end at kalde mig tyrefang. Kom nu. Bruger du det i din comedy? Jeg bruger det, hvis jeg synes, det er nødvendigt, og hvis jeg synes, det passer ind. Altså, jeg prøver ikke at lave... tykke jokes, fordi det er tykke jokes. Nej. Men jeg bruger det jo i, for eksempel, jeg har jo en joke om, at jeg har været i Legoland, og skal ud og køre i rutsjebanen, og så er der ikke plads til den der bøjle, der kan komme ned, og sådan noget. Og det er jo en fat joke. Ja. Men det er jo ikke en, altså, det er jo ikke, det der sker er jo, at jeg kommer jo stadigvæk ud og køre i rutsjebanen. Selvfølgelig. Altså, så det er jo ikke, præmissen er jo ikke, at jeg er tyk. Det er bare en del af, at historien er sjov. Ja. Jeg prøver rigtig meget, at det ikke skal være det der præmissen, fordi jeg er ikke min tykhed, jeg er bare en komiker, der er tyk. Det er det. Så. Det kan jeg godt lide at høre, fordi det ved jeg, at der er mange andre komikere, der har det sådan. Jeg kan godt lide præmissen, at man er mere end bare det. Ja. Og at man faktisk indeholder sindssygt meget mere.